Hvor skal du hen, Marker? Hvad fanden er over dig? Det handler om, at vi ikke bare rævner flygt. Vi er militæret, og vi går ikke fra hinanden. Vi holder sammen. Jeg har været herude et halvt år nu. Jeg kan fandme ikke det her mere. Det kan vi jo ikke. Du skal kæmpe for dit land. Vi er militæret. Kom tilbage nu. Jeg kan nu bare gå. Det var fejl, at jeg var med til det her. Jamen, så giver du mig heller ikke noget valg. Det er herren jo. Jeg har lige vendt mig til det her. Og dagen er svin. Det er din pligt! Det er din pligt! Mit valg. Respekter det. Eller dø.